Velkommen til en fucking ny video, er du sindssyg mand. Jeg fik et besked på Instagram, en af mine fans eller subscribers. Han skrev til mig, om jeg kunne lige tjekke hans video ud på, hvad hedder det, på YouTube. Og så sagde jeg bare, giv mig navnet på den og sådan noget. Og så kiggede jeg kun lidt. Og jeg ved, at jeg har reageret på Bike Bros politijagt. Og ærligt, den her, den er lige så vild som den. Og det vil betyde rigtig, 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 rigtig meget, hvis I kunne gå ind og give ham et follow. Han hedder AKDK. Så jeg håber, I er klar. Prøv lige at gå til. Er du sindssyg? Okay. Vi starter nu. Jeg skulle lige lidt lyd for lyd, for der er noget copyrightet musik der, som kan, ja, fuck mig min kanal op. Er det en hot, eller? Jeg kan ikke se det. Ja, en af dem er en hot, den anden. Jeg har set det der speedometer før. Det må være en PMX, tror jeg. Den hvide der. Skriv det ned i kommentaren, hvis jeg tager fejl. Hvad så, hvad? Nej. Jeg kan sikkert godt huske, når der ikke var mere musik. Det var noget med 50 sekunder eller et eller andet. Er det måske her? Ja. Okay, de kommer derover. Og det er en af de der høje politibiler. Ikke så høje, men I ved hvad jeg mener. Er du sindssyg, man? Det er de stresset der. Er du sindssyg, man? Ja, du er sindssyg, vi går lige lidt tilbage. Han begynder at kigge ud af vinduet. Jeg undrer, hvad han siger. Prøv at se ham. Han vil virkelig gerne fange ham, mand. Så i skyggen. Undskyld, at jeg går tilbage, dreng. Men tjek lige skyggen. Vi prøver lige at tage den i slow motion. Vi tager den der. Det skal gå lidt langsommere. Det må I bare undskylde. Er du sindssyg, mand? Så er det der. Prøv at se på skyggen. What? Okay, AKDK, skriv lige ned i kommentarfeltet. Tog han fat i dig? Altså, rørte han dig, eller tog han fat i dig, eller var det meget tæt på? Vent. Når hvor han syg, så kører han bare på græsplænen. Vi tager en lige normal tilstand. Lad nu være med det der. Bare forestille mig det der stress der. Det var tæt på. Undskyld, at jeg kan... Eller undskyld, at jeg bliver nødt til at skrue det ud for lyden, men jeg kan få rigtig meget LORT, hvis jeg har med noget copyrighted musik.
Men altså det vil betyde rigtig meget, hvis I går og subscriber på hans kanal. For det fortjener han for sådan en her video. Virkelig, mand. Ja, kender I det der, når man jeg så ryger, når man ryger, og man får røget i øjet, mand. Det er ligesom, når man skærer løg. Jeg svær, det gør så ondt, mand. Er du sindssyg? Faktisk bare være ryger. Jeg tror ikke, jeg kan vise pakken, men det hedder Level Grønne. Det er svensk mærke. Det er faktisk okay. Jeg var vant ved at ryge med tolsmøger, men ja. Det har de begyndt at stoppe med at lave. Så ja. Var de der eller hvad? Hvorhen? Er det måske det her, det sorte, eller? Er du sindssyg, mand, den stress. Ved du, hvad jeg synes, AKDK, jeg synes, at du måske skulle lave en video og fortælle, hvad der så skete efter, og sådan noget der. Men, I kan jo se, hvornår var det, han uploadede den 16. marts. Den fortjener mange flere views. Så alle mine subscribers, vær sød, abonner på hans kanal, gå og se videoen, vis ham noget kærlighed. I ved, hvad jeg mener. Er du sindssyg. Ja, vildt nok, jeg svæver. Jeg håber, I kunne lide den her video. Selvfølgelig, det er ikke min video, det var bare en reaktionsvideo. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe til mig, subscribe til ham. Like min video, like hans video, kommenter, lav hvad I vil. Unlike den, hvis I kunne lide den her video. Så yes, hvis... Hey, yeah, man. Jeg var ved at glemme det. De næste videoer, det bliver selvfølgelig med min PGO. Vi er jo ikke færdige med projektet endnu, der mangler stadig meget endnu. Og jeg får snart... Okay, jeg skal sige noget ærligt til jer nu. Jeg har fået min tuningsdele hjem, men da jeg så fik cylinderen... Altså, det var det værste. I ved, at jeg altid plejer at bestille for en svensk hjemmeside. Og den svenske hjemmeside... Det er ikke første gang, de har solgt til mig produkter, som ser virkelig, virkelig slidte og brugte ud. Og jeg skal nok vise jer en video, når jeg unboxer cylinderen, hvordan det så ud. Jeg kan også måske sende, eller ikke sende, lægge beskederne ud, hvor jeg så skriver med den svenske hjemmeside, om at, hvordan kan det være, at jeg har fået en brugt produkt. Og ikke nok med det, men der var så mange ting, som manglede ind i, hvad hedder det, ind i den pakke med cylinderen. Så jeg har jo fået cylinder, og jeg har fået udstødningen. Så næste video, det bliver måske med det, eller så bliver det med gejling, med ny skjold og sådan noget der. Så yes. Shout out til Kasper Vikings, shout out til Jannik DB, shout out til Svamp, shout out til Nick Hansen, shout out til Emil Markleby, shout out til Wurtkør, shout out til Daniel Solhøj Hansen og shout out til Carl Mikkelsen. Måden I kan blive medlem på, det er at I går her, hvor der står bliv medlem, og så står der 19 svenske kroner i måneden, det er 12 danske kroner cirka. Så får I en shout out hver gang der kommer en ny video en hel måned, som jeg gjorde her. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk at subscribe og like den her video, på grund af, vi er ikke færdige endnu med hotten. Der mangler nogenlunde mange ting, vi skal lave på den, men den bliver måske færdig om 2-3 uger, men jeg lover jer for, den kommer til at få en helt ny look. Den kommer til at være vildere end nogensinde. Okay, den kommer ikke til at være vildere end nogensinde, men den kommer at være bedre end nogensinde.
Så yes, hvis du er ny her på kanalen, som jeg sagde, subscribe, like den her video, det vil betyde rigtig meget, og så ses vi i næste sindssyge afsnit. Vi ses, mand.